Okay YouTube, her har vi en sej custom minifigur, specielt lavet af mig, nemlig Green Lantern. Så inden vi begynder, ja, jeg har lavet det hele selv, masken og klistermærket, eller detaljen. Så ja, jeg brugte min Green Goblin krop, fordi den havde det der til hans energisuit. Så brugte jeg ellers bare et logo ansigt, fordi det havde det, og jeg så malede jeg øjnene på masken, og masken det er ellers bare sådan noget electric tape, fordi så kan jeg tage det af, når han har masken af, og ja, så kan jeg bare give masken og bruge huden en gang. Men ja, han er jo egentlig meget sej. Han er en nem figur faktisk at lave. Og her har jeg lavet Hal Jordan version. Ikke John eller hvad det er. Jeg kan ikke John, ja, jeg tror det er John ham, men jeg kan ikke huske efternavnet. Ham der, den anden menneske Green Lantern. Så ja, Green Lantern her lavede jeg helt fra starten af. Så alle tingene fandt billeder af folk, der lavede og så den, der kommer på Comic Con San Diego, som ikke bliver udgivet andre steder, men derfor køber jeg bare både Green Lantern-sættet og Adam West Batmobilen, som bliver udgivet. Jeg køber begge sæt. Og så har jeg noget nyt. Jeg får unboxet en Robin. Er det ikke lige fedt? Jeg får unboxet den Robin fra den originale Batgrotte. Med det der mega seje hår, jeg får ham unboxet, og han kommer her til august, så jeg laver en unboxing video på det. Så ja. Men nu skal vi snakke om Green Lantern. Men glæder jeg lige frem til det. Så ja, min custom Green Lantern jeg synes han er perfekt godt lavet. Og jeg laver en Justice League film på et tidspunkt. Men hvis ikke den rigtige originale Aquaman er med i den, så er det fordi, at jeg kan ikke rigtig finde ham. Jeg har let overalt, og det eneste jeg har fundet af det er hans hår, hans arme og ben. Nej, undskyld, vi har fundet hans krop. Ja, og så hans, det her sektion. Og så har vi fundet hans hænder. Og så har vi fundet hans ben og hår. Vi mangler hænderne og ansigtet. Men så er det bare lidt det, så da jeg skulle samle det sammen, så kan jeg ikke, så lige pludselig så forsvandt kroppen også. Og ja, jeg har lavet en helt ny krop til ham. Så ja, det bliver måske en anden Aquaman, hvis ikke jeg har fundet alle delene indtil. Så ja, I må virkelig sorry about that. Men ja, min custom Green Lantern er meget flot, synes jeg selv. Og subscribe og like, hvis I rigtig faktisk kan lide den. Og skriv, hvilken superhelt der skal være den næste, jeg laver en custom review på. Eller hvem jeg skal lave næste gang. Jeg tager også imod andre film som The Matrix, Aliens, Predator og spil som GTA, Battlefield, Call of Duty og hvad kan man sige, ellers ja, alle mulige spil. Jeg kan også lave Batman i nogle andre dragter, hvis jeg gerne vil have det. Eller ja. Men ja, det var det for den her video. Ses næste gang, og please subscribe og like, og skriv i kommentaren, hvad I kunne tænke jer at se næste gang.